Hej, så velkommen til den her video. I dag har jeg min fætter med, Junius. Ham der. I dag skal vi klare en mission. Og det er meget svært en. Der er en lille dyr dernede. Men det er som, det er bare en stor spand. Ja, det går vi efter. Kom. Nu skal I se mine træk. Allah! Prøv at lægge den lige derovre. Læg den derovre. Hvor? Her, okay? Kan du tage den? Kan du godt tage den? Prøv lige det skræk. Det går dumt, mand. Vælg det her. Vælg det her. Vælg lige, så går nu. Prøv at slippe. Vælg nu, prøv lige at lave noget. Kan vi se, om du kan se noget. Nej, vi slipper det sted. Eller skal jeg ikke bare filme sådan der? Nej, vi ligger lige her, kom. Det her. Lige, ja. Her, okay. Man kan nu tage den. Jeg laver den. Vi skal bare sidde her og vise os dans. Dans! Nå. Så skriver. Nå. Min første skridt. Kommer. Her. Hvad svarer op? Rush me. I dag skal vi vise det første træk. Mærts første træk. Hvad skal vi vise dit træk? Okay. Det var ikke rigtigt. Nu er det Jonas' trick. Skal jeg bare filme? Du skal bare sige, hvad jeg skal lave. Jonas, han skal lave en salto. Ligesom jeg lavede. Bare en salto. Ja, bare ligesom. Skal jeg hoppe, og så skal jeg bare lægge mig ned eller gøre det? Nej, jeg er dum. Bare lægge mig ned. Jeg filmer dig. Skal jeg bare lige filme dig? Okay, Jonas laver salto. Nu ligger vi lige på plads. Au. Nej, det er fint nok. Jeg står og løber. Nå, nu skal jeg se mig. Hvor det er. Antræ. Nu er det min. Nu skal vi jagte den der vis. Nå jo, så skal vi lave det jagt den der. Nu har vi trænet det. Ja. Skal jeg holde os? Nej, jeg ligger lige hurtigt herovre. Jeg ligger lige hurtigt herovre. Kameraet må ikke se os, når I kommer, når vi kommer. Ja, kameraet skal se os, når vi kommer. Hvor skal vi starte? Kommer nu. Jeg skal den. Hvor er den sårspand? Vi har den. Vi har lige fundet en flaske. Nej, vi skal lave kok, mand. Mærk du kunden. Hej. Jeg skal have en kebab. Prøv lige. Hvad er du for gammel til det her? Nej. Du kan lige. Jeg skal lige have nogle Fantas. Ikke stor, okay. Hvor er proppen? Ej, vi henter lige kameraet. Skal jeg have kameraet? Hvad skal lige? Det er fint bare. Nej, jeg skal finde dig. Lige en video. Og skal vi vise syge, så vil vi lave. Se. Det er her, vi er. Smarty Shababs. Nej, vi går til den der skateboard.
Men du skal lige prøve det nu. Men han elsker den her skateboard. Tror jeg. Nej, jeg prøver at tage noget sand, og så lægge den, og så lige sin pizza. Og så skal være det bløde sand. Nå, det der sand så. Hvor fanden er den flaske, vi har fundet? Den havde vi hjemmefra. Var det den? Når vi skulle lave burflip. Ja, vi skal lave en butterflip video. Vi skal lave en butterflip video. Skal vi tilbage. Er det nok sandt? Skal vi ikke gå og finde noget? Du vil så skateboard, kom. Okay, godt du hen. Og så skal vi. Er det lige præcis? Så ud på min sejr! En sådan hofte lige til pizza. Men lige til en pizza. Fandme sej. Ja, fuck flasken. Buttons! Det er jo rigtigt. Nej, ikke så meget rødt. Og skal vi da også have en pepperoni pizza? Lille pizza. Ikke råd, når jeg siger nu. Bare ikke råd. Bare finde noget pepperoni, vi kan få. Fantatjeneste. Det her det er bare noget ost. Og det er sådan hans drink. Hans drink. Det er bare ost. Og det er hans drink. Nej, ved du hvad vi laver? Vi laver sådan noget, det er fucking pepperoni. Vi ligger bare. Ost. Men det er fandme svært at filme sådan her. Film. Jeg filmer sådan her. Vent lige. Følg den op. Ikke sluk. Kan du gøre det? Så kan vi vente den op sådan på mig. Jamen, så skal vi sætte den sammen. Nu skal vi så gøre det. Ved du det ikke? Nå, okay. Jeg har bare sådan et program, så vi kan gøre det. Så. Så vi vender lige tilbage snart.